Jeg er her i Aalborg Universitet og snakkes med en student. Hvad hedder du? Jeg hedder Rasmus. Og hvad studerer du her? Jeg studerer maskin og produktion på 5. semester, lige startet. Okay. Er det før året? Mit fødeår, det er 89. 89? Ja, så jeg er 23. Ja. Okay. Men bor du i Aalborg, eller? Ja, jeg bor i Aalborg, i bydelen Vejgaard. Okay. Men i Danmark har det dine danske dage, like valentinsdag eller noget like, ja. Om vi har en speciel dag, der er dansk. Ikke som, ja, vi har også valentinsdag selvfølgelig. Det er ikke noget, jeg går op i. Ellers så har jeg ikke andre sådan dage som specielt danske, tror jeg ikke, jeg går op i. Men har du det, like, vi i Island, vi har den første sommerdag. Har du det her? Ikke som sådan. Det er lidt forskelligt, hvornår vi får ferie. I hvert fald her på universitetet. Ikke som sådan, nej. Okay. Vi har også en Island en bolledag. Har du bolledag i Danmark? En hvad for en? En bold? Bolledag. Okay, hvad går det ud på? Ja, det er bolledag. Jeg sov, så kom min far en bolle mig. Og så bare han noget bolle. Jeg er den bedste bollemand i verden. Så jeg har ikke det bolledag i Danmark. Vi har ikke nogen bolledag, nej. Ingen bolledag. Det er den bedste i Island. Nå, jamen så skal jeg da prøve det en gang. Ja. Men jo, jeg kan sgu godt selv bage boller. Det var bare at spørge min gruppe. Jeg er rigtig god til at bage boller, når de ikke bliver sorte. Bolle din far? Og min far boller? Ja, det må han ikke gjort, siden jeg er blevet kommet til verden. Okay. Så det er godt. Så tak for snakkes. Rasmus? Selv tak.